Hjertelig velkommen til den officielle åbning af Electronics of Tomorrow, EUT 2021. EUT er en super vigtig messe for os, og det er den primære, fordi vi har lyst til at komme ud og møde kunderne. Det er et super godt mødested for hele industrien. Både for at mødes med det netværk, man har, men også for at få et nyt netværk og styrke det, og lade sig teknologisk inspirere af et super stærkt konferenceprogram. Udviklingen har jo absolut ikke stået stille. I dag er jeg virkelig afhængig, og de sidste år, jeg har kørt, afhængig af rigtig dygtige, intelligente folk, som havde udviklet både systemer og threshold, både omkring sikkerheden, både omkring performancen, men også omkring det, der hedder udviklingen i at være innovativ. Og det er jo sådan en masse, man kan. Det er jo alle de ting. Her der kan vi møde utrolig mange kunder og relationer på én gang. Jeg mener stadigvæk ikke, at det vi betaler for at være her i 3 dage, det bruger vi faktisk mere i benzinpenge, hvis vi bare tilnærmelsesvis skulle møde de samme kunder rundt i landet. Jeg kommer her som underviser fra Erhvervsakademiet i København, og det er for mine studerende til at lære industrien at kende, og netværk igen, se folk igen. Mange af de her emner her, det er selvfølgelig interessant for mig, især mange af de konferencer, der har været omkring software. Det betyder meget. Vi kan komme ud og få taletid. Vi kan møde dem, som der eventuelt skal komme til at bruge vores produkt i fremtiden. Det kan være muligt samarbejdspartner. Og så ikke mindst, at man er med i sådan kan man sige, startup-contest her, som vi selvfølgelig ender med at vinde. Det der med Teams-møder, vi blev rigtig, rigtig trætte af. Så at komme ud i virkeligheden igen, det er fantastisk. Det personlige møde går aldrig af mode. Så det er helt klart det, der gør, at vi gerne vil på en messe.